Hello, I like what I see. You're so generous, dude. Yeah. Seriously, I got something for you. Okay. Do me a favor and contact me at some point when you want to make some meat. Yeah. Så kan han streame, at du laver mad. Okay, ja. Det tror jeg ikke, mit hjem er godkendt til. Det er mit heller ikke, men så kan man rydde lidt op i forvejen. Jeg kan godt høre, at du ikke har set mit hjem. Nej. Jeg gættede på, at dit hjem var sådan her. Nej. Det er sådan en viking. Nej. It dropped. Det tror jeg ikke. Men ved du hvad, jeg har fået lavet I'm doing great, Dragon. Write to me. Hey, Sleep on Tongue, thanks for the follow. Oh, sorry. Ved du hvad, jeg har lavet, eller jeg har fået, siden jeg har været her sidst. Nej. Skal jeg vise jer, men jeg skal lige have flyttet dit. Jamen, det er okay. Du har fået et sejt skæg i hvert fald. Vi elsker de skægfyre. Ja, og kommer I igen her i løbet af, så har jeg sølvsmykker i. Ej, så shouter du dig rigtig op for os. I love it. That's strong, that's almost spirit, it is. It's strong. Dragon, I wrote to you on Discord. Will you please reply? You can also reply here. Do you want me to sign the shirt? Because then I'll send it here during next week. I actually packed it, everything. One of those wooden bowls is really cool. They got a lot of this stuff here, guys, in the medieval markets. It's all handmade. Skal I se den lille kreation, jeg har fået? Oh my god. Sleeping like a Viking, man. Yeah. Oh my god. There's a black fox at the top, and lots of sheep. Oh my god. Damn, you sleep cozy at night. Yeah. You've been happy with it being a little bit colder, right? Yeah. Don't give a shit, it's cold. No, exactly. I would love to. You will never get up again. Oh, I gotta lay on the side. Oh my god. I gotta lay on the side though. Oh. I go sleep here. Oh my god. Babe, we need to refurbish at home. Right. Yeah. I think it's quite expensive, babe. For the this? Yeah. Awesome, got you, Dragon. Hey, Toxin. That's nice. My price, 1,000 crowns and a pound of meat, 5 See, that's how you barter, babe. You want meat? Yeah, okay, let's discuss the price after. Så ja, det har jeg fået lavet sidst. Ja, jeg elsker det. Det ser jo totalt luksus ud, jo. Ja, det er det jo også. Total luksus. Altså fra at ligge i, feltseng før, til at ligge der, ikke? Altså feltseng var her, ikke? Det der. Præcis. Følelsen er simpelthen sky high. Ja. Tusind tak for skænken. Det var så lidt, og det er fandme fantastisk at se jer igen. I lige måde. Ja. Det er altid en fornøjelse. Jeg kunne bare spotte dig lige med det samme og tænke bare... Og det er over et år siden. Ja. Det er vildt, ikke? Det er fedt. Jamen, jeg synes, det er fedt. Jeg elsker det. Jeg kommer over altid, når jeg kan. Ja, og siden vi så sidst, så har jeg så startet min egen vikingegruppe. Nå? Det er den her. Er det rigtigt? Yes, den hedder Gungnir. Jeg tror, vi skal til at lave noget, babe. Se, hun er halv. Jeg har taget den her på i dagens anledning. Ja. Den hedder Gungnir. Gungnir. Hvordan staver du det? G-U-N-G-N-I-R. G-U-N-G-N-I-R. Det er Odins spyd. Odins spyd. Okay. Odins spear. Ja. Hvor kan vi finde det henne? Facebook? Jeg har da et billede af det. Altså, nej, det er kun en space. Det er kun halskæde. Skriv til mig. Ja. På, igennem mit kort, der kan du finde mig på alle, og jeg er både på Facebook, Twitter, Instagram, Snapchat. Jeg er kun på Facebook. Så er det endnu nemmere. Ja, det er det, jeg har den ikke engang på min telefon. Nej. Du skal da også være rigtig weekend, så er du også nødt til at holde dig lidt off-grid. Det er klart. Tak for det, ven. Ja. Fornøjelse. Ja, I går ikke uden en kram nu. Jeg lover dig for. Det gør det sgu ikke. Never go down on a Det var et rigtigt bjørnekram. Jeg tager den rundt om her. Yes. Det er altid det der med ledninger og alt muligt andet mærkeligt, Ja, ikke? det er helt i orden. Tak for det. Fornøjelse. Og hvis I kommer forbi, så er der stadigvæk lidt mere med. Nej, du får den her. Jeg passer på den hånd, dyr. Vi ses. Ja, vi gør. Hej. Yeah, hey Dragon, I made a complete... babe, we need something to eat. I'm getting wasted here. Happy 420, guys.
Bigger than my place. Thank you so much, Tutti. Oh. Hey guys, what's up? Er du YouTuber? I'm a live streamer on Twitch. Oh, nice. Do you know Twitch?